Hallo, det er Bobbel fra Townsville Centrum. Mayday! Mayday! Bare rolig, borgmester. Vi er på vej. Bobbel! Bobbel! Bobbel er alles bedste ven for altid. Vi skal være bedste venner for altid. Lige indtil nogen provokerer hendes søstre. Nej! Hvad med at hakke på en på din egen størrelse? Bobbel, det sødeste medlem af Powerpuff-pigerne, kommer snart på Cartoon Network. Jeg tror ikke, min